Det er kraftedeme med en mærkelig kat, det der. Nu kravler den altså op i dig, skal du bare være klar over. Den drukner sgu da, den kat. Det er bare vildt, det der. Du er totalt vild, du er. Det er med nogle store fisk, der er her. Hvad sker der for dig, mis? Kan der komme ind på land, du? Jeg har sgu da aldrig før set en kat svømme. Det var aldrig frivilligt, da. Hvad sker der, mand? Du er jo syg, kat. Skal du sgu passe på, at du ikke får den på krogen, du? Det er bare for vildt, den er. Du drukner sgu da af det der, mand. Ja, nu skal der eddermame ikke rive hul i mine vader, du. Hold kæft, der er far på!